Selve mit job, jeg skriver om, det er psykolog, hvor jeg har fokus på pædagogisk psykologi, som er børnepsykolog. Og det har jeg fundet ud af, at det kræver rigtig meget som menneske, og ligesom at være det. Det der med at have overskud og tålmodighed og være lyttende, empatisk også. Vi har i den her uge haft projektuge, hvilket har været mega spændende. Altså vores overemne, det var verdens mål, og vi tog udgangspunkt i FN's 12. verdensmål, som hedder ansvarlig forbrug og produktion. Og så gik vi lidt mere i dybden med tøjproduktion. Det var meget spændende at læse om at ligesom se, hvor meget sådan, tøj vi egentlig køber, og hvor det ender hen, og hvor alt tøjet det kommer fra. Sådan. Så det har været rigtig lærerigt den her uge, helt sikkert. Ja. Man har også bare hygget lidt mere den her uge, altså man har siddet og spist nogle snacks eller drukket noget te. Haft sin dyne med, og mens man har lavet det. Mega hyggeligt. Ja. Ja. Super god. Bedre end folkeskole. Så fedt. Hej, jeg hedder Ines. Jeg går i 9. klasse her på Randhusskolen. Vi har om, hvad hedder det, kvinders rettigheder i Trumps Amerika. Det er ret spændende. Det var sådan noget, vi begge to gik op i, sådan, før vi startede med det. Vi har egentlig bare prøvet at sådan, vise, hvordan han påvirker kvinders rettigheder og bare generelt menneskerettigheder sådan, på en dårlig og en god måde. Fordi han har ligesom gjort noget godt, men han har også gjort en masse dårlige ting. Og prøve at få ham til at virke lidt mere sympatisk, men på samme måde fortælle ham lidt om, eller fortælle lidt om, hvordan han egentlig er. Sådan, man bliver ret træt bagefter, fordi man laver det samme hele tiden, hele dagen, ikke? Men det er også meget fedt på en eller anden måde, fordi at man ligesom er sammen med den der ene person, og man ligesom er lidt, lærer hinanden lidt bedre at kende. Og sådan. Ellers så har vi haft en rimelig god, dejlig, sådan, lærerig uge. Mia, og jeg går i 10. klasse her på Ranum Efterskole. Og i den her uge, der har vi haft OSU. Og det har været en anderledes oplevelse. Det er sådan lidt projektuge, bare med mere at lave og mindre tid. Jeg har skrevet om at blive tatovør. Og det har været meget specielt, fordi der er ikke nogen uddannelsesvej. Så der skal man sådan være lidt kreativ og tænke lidt ud af boksen. Når man er i en gruppe, så har en makker, man sådan kan læne sig op af. Og sådan de vigtige beslutninger, om de tænker, det er en god idé, og hvad de synes, man sådan hvad der vil passe godt ind og sådan noget. Så derfor det er ret dejligt at have en makker, man kan støtte sig op af. Men ja, sådan alt i alt så har det bare været spændende, en lidt anderledes uge, og det har været dejligt med en udfordring. Og selvfølgelig så har vi også haft masser af tid til at slappe af. Det har ikke været så stresset, som man skulle tro.